Hvad så folkens, så velkommen til endnu video. I dag skal vi nemlig lave det der sang prank på min ekskæreste. Og det der samtidig er løg livsprank, det er at så jeg skal skrive sådan noget af det der sang der. Og så nogen svarer tilbage. Så skal jeg godt svare via det der sangtekst der. Så ja, lad os se hvad hun svarer. Så lad os trykke på send. Og Rip, det er fra en time siden hun var online. Men nu er det sendt. Lad os bare vente. Vi venter. Og vi venter. Og vi venter på at svare. Men det ser ud til at hun ikke giver svar. Svar nu. Jeg venter kun på at du svarer. Jeg venter kun på når du svarer mig. Kom nu og svar mig, la. Imens vi venter på at få svar, så kan vi jo lige snakke om, hvorfor jeg ikke har været så aktiv. Det er fordi, at 1, jeg træner. Ja, jeg træner. Og 2, det er fordi, at jeg snakker mega meget med mine venner og mega meget kontakt til dem. Jeg tror bare, jeg stopper videoen, og så kommer tilbage, når jeg er færdig. Sådan noget at svare mig. Så ja, kommer tilbage om lidt. Okay, hun har svaret. Hun har svaret. Det ved jeg ikke. Jeg troede, vi var en ting. Hun skrev, ja hvad? Og så skrev jeg. Hun er i gang med at skrive. Så ja, det er mega fedt, hvis hun er oppe på det. Okay, hun har skrevet, hvad mener du? Okay, hun skrev det der kommer op på billedet nu. Ja, hvor en hvad mener du? Okay, den næste, det er så lidt mere akavet, fordi den lyder sådan. Jeg tænker tit på dig, når jeg ligger og tænker. Sæt. Jeg tænker tit på dig, når jeg ligger og tænker. Det bliver så fedt, når hun finder ud af det prank. Hvor du søger, wow. Okay, hvad tænker du så? På hvad vi kunne have gjort med hinanden. Skal man afsløre det nu, eller hvad? Fordi der er ikke mere end sangteksten. Okay, jeg skriver det der. Og så siger jeg, at det er en prank. Hvis du i virkeligheden ikke ville spille min tid. Okay. Magnus, hvad sker der? Er du okay? Okay. Ja, er du, når du er lige blevet pranket og kommer på YouTube. Jeg glæder mig til. Kom nu, svar nu. Hallo? Hvad sker der, mand? Ja, du er lige blevet pranket. Hvorhen? På Facebook. Jeg fucking hader dig, mand. Ej, tak for du er her, du. Ej, men hvor er jeg glad for, at jeg blev pranket dig. Jeg tror, du er fucking sur på mig, mand. Hvad? Jeg tror, du er fucking sur på mig, så der er fuck, mand. Jeg sad virkelig bare en time, så han så kraften med sammen, mand. Er det noget, du vil sige til YouTube? Nej. Det var da godt nok meget, du vil sige. Ja. Nej, det er også et godt ord. Okay, præcis. Jeg har lige pranket min ekskæreste. Jeg tror det var det, så giv denne video en like, hvis I vil godt have flere af de her pranks her. Så der kan jeg sige tak for så meget. I må godt like og subscribe. Og så ses vi i næste video. Hej.